Ja. I forbindelse med en af jeres øvelser i kemi, så kan I komme til at se på nogle puffersystemer. Og der er der en bestemt ligning, der man lige skal tænke lidt over, når man propper ind i Mathematica, hvordan den opfører sig. Og først viser jeg lige ligningen, og så bagefter så kan vi prøve at se på, jamen, hvad kan der gå galt. Så det kan for eksempel være, at vi ønsker en pH på 6 af et puffersystem, hvor syren har en pKa-værdi på 4,75. Og så skal vi sige plus logaritmen til den brøk, jeg skriver op her. Og umiddelbart så har man tastet ind sådan her, men det er faktisk forkert. Og det kan vi prøve at hitte ud af ved at se på, jamen, hvad giver log til forskellige værdier. Hvis vi tager logaritmen til 10, og så skal vi lige sige, at vi vil gerne have et numerisk værdi ud af det, så kan vi sige, at det giver et tal, der ikke er 1. Hvis det er 10-tals logaritmen, vi tager herop, som vi skal bruge hver eneste gang, vi arbejder med pH, så skal logaritmen til 10 have en værdi på præcis 1. Og det er ikke helt tilfældet her. Det vi har fat i i stedet for, det er den naturlige logaritme til 10, som bliver taget her. Og det har så en værdi på 2,3. Det vi mangler, det er altså at fortælle Mathematica, at det ikke er den naturlige logaritme, men det er 10-tals logaritmen, vi har behov for at benytte. Det gør vi på den her måde. Først at skrive 10, altså log, og så er 10, eller 10-tals logaritmen, og så skal vi så have den til 10. Og så kommer resultatet ud med 1. Og hvis vi lige prøver at gentage den her linje, og så bare tager 100, så skulle den meget gerne give værdien 2 ud. Så vi har fået placeret tingene rigtigt med, at det er basen, vi angiver her, og så det tal, vi skal finde logaritmen til herover. Så hvis vi kan herop og rette opgaven lidt, så når vi taster den ind, så skal der stå et 10-tal her, og så er den på plads. Derefter så kan vi så benytte ensolve på EQN og bede om en x-værdi, og den får vi så her. Og så har vi egentlig løsningen på opgaven. Så det var bare en super hurtig forklaring på, hvordan man kan arbejde med puffersystemer og løse ligninger relateret til det i Mathematica. Jeg håber, I fik noget ud af det.